Hej og velkommen til denne Minecraft Let's Play Survival dansk udgave. Mit navn er Chant312. Og jeg hedder Lolje. Og vi laver Minecraft Let's Play på Lucha Gaming Channel på YouTube. Nå, det første vi skal have lavet, det er vel, vi skal vel have nogle pinde og noget. Ja, det vil være en god idé, tror jeg. Sukkervarer, det kan vi også altid bruge senere hen. Ja. Så skal vi bare have fundet en fed location til vores hytte eller vores shelter. Hvor synes du, vi skal bygge henne af? Skulle vi ikke prøve at gå lidt længere ned af floden? Jo, det kan vi gøre. Skal vi ikke tage og rydde den her, sådan, den her lille dal her, så bygge den? Jo. Hvor kan jeg ikke lige finde nogle steder at komme i land? Skal vi bygge her i ingenting, eller hvad her? Skal vi ikke... Skal vi ikke lige først og fremmest skaffe noget jord, og så fylde det her ud med jord? Alt det her. Jo. Men vi skal også tænke på, at det snart bliver nat. Ja, det er jo lige det. Vi skal have fat i noget kul eller noget sten eller noget. Skal jeg gå i gang med det? Ja, det må du vel gerne. Skal vi bygge et hus i forlængelse af det træ, der står der? Det kan vi godt. Vi kan også bygge et hus i træet. Eller... nej. Vi kan også bare lade være. Skal jeg lave nogle redskaber? Har vi brug for nogle redskaber? Skal vi have en der? Og det var så robot loge, vi kan høre der. Lolje. Jeg tror, du skal prøve at rejoin, fordi din mikrofon den laver helt vildt bug lige nu. User disconnected from your channel. User joined your channel. Sådan. Så kan man høre dig igen. Det er godt. Det er begyndt at blive mørkt nu, så jeg tror, vi skal til at skynde. Ja, jeg kan ikke rigtig gøre det så meget hurtigt. Nej. Jeg har lavet en gags, eller jeg har lavet en trappe gags, hvis vi skal bruge den.
Men Kronkrist, vi vil vel gerne have folk, de skriver en comment til, hvis der er noget, de synes, vi skal lave her. Det skal vi gerne. Mere velkommen til. Og hvad de godt kunne tænke sig at se, vi bygger i fremtiden, og hvad for nogle andre serier, de godt kunne tænke sig at se. Og andre spil måske. Lige præcis. Vi er villige til det meste. Vi prostituerer os gerne for spillets skyld. Ja. Jeg har nogle træstykker her, men jeg har ikke så mange, men vi kunne jo godt begynde at bygge et eller andet her. Det kunne vi. Det var ikke så smart. Vi skal også have plankeren til at vende i. Det ville være smart. Nu er jeg snart faldet ned af det her træ 25 gange. Det går ikke særlig godt. Nej. Nå ja, vi skal da have lavet en saks også på et tidspunkt. Nej. Nu skal vi så først lige have fundet noget iron. Ja. Ellers så bliver det lidt svært at høre. Ej, nu stopper det snart. Ja, nu er der ved at være en god platform her til at lave et lille hus. Ja, det ser godt ud. Og fandt du noget kul? Mangler du en pickaxe fra? Nej, jeg har en pickaxe, og jeg har også 2 kul, hvis du mangler. Okay. Tjan, man kan ikke komme derop. Jo, det går da meget fint for mig. Du skal op herover, Kronkrist. Det ved jeg. Okay, så nu skal der først lige have nakket det skelet til, der kommer over fra højre af. Herover, der er vist nemmere at komme op faktisk, Kronkrist. Så det vil jeg godt, men jeg skal lige have nakket det skelet hernede. Så. Wow, shit. Jeg har lige et skelet. Jeg har også lige lidt cobblestone her, hvis vi skal bruge det til noget. Du har godt nok fået mange pile på dig. Ja, jeg har kun en enkelt hjert tilbage.
det jeg ikke har fortalt omkring Lolly, det er, at han går faktisk under sloganet nålepuden nede i skolen. Og jeg fik den. Og det fører jo også videre til et andet meget vigtigt emne, som hedder mad. Ja. Den der, havde du den der planke der faldt ned på jorden? Jeg kunne godt lide den heroppe der. Hulen heroppe, jeg lige vil have lappen. Tak. Sådan. Så har vi faktisk fået lavet gulvet nu i vores hytte, eller noget af den. Skal vi have den helt dækket til, eller skal vi integrere den lidt med nogle forskellige emner, sådan noget som sådan noget som blade og sådan noget? Ja, men der er vi så igen tilbage med det der med den her saks der. Jamen jeg synes vi skal begynde at mine herovre, hvor du har startet et lille hul. Ja, det kan vi godt. Men jeg tænkte lige har du den der workbench? Ja, her. Jamen det var jeg bare lave nogle lidt bedre pickaxes. Nå, ja okay. Den kan vi bare sætte deroppe. Jeg har en pickaxe her, en sten. Hvis det er, du vil have den. Ja, jeg skal lige op og se, om jeg kan finde en ko eller en gris eller sådan noget. Ja. Jeg tror bare, vi gider ikke ud for os med for mange af de der caves. Så døde du. Ja, det var så lige det, der ikke måtte ske. Ja. Og har du nogle fakler eller noget? Ja, de døde, da jeg døde. Men jeg kan da godt lige løbe op og se, om de er der nu. Jamen, jeg har fundet ud af noget nu, tror jeg. Ej, nu bliver det så for mørkt. Jamen, så død dog for satan. Der er allerede ved at blive lyst. Vi vil da ikke se dumt den der. Det er lige ved at slå en zombie ind. Burde det også være, at jeg skulle lave mig et sværd. Det var nok indtaget meget fornøjelig. Det ville nok være en god idé, ja. Ej, der er mange skeletter herovre. Der skal du ikke gå over. Jeg har et sværd til dig her også. Det lyder godt. Jeg skal bare lige have noget jord. Ja. Jeg har meget hårdt brug for noget at spise nu, ellers så dør jeg snart. Jeg har lidt zombie flesh. Det havde jeg egentlig også.
Der er der ikke sådan lige noget mad at finde i området her. Nej, det er måske ikke det bedste område, vi fik valgt alligevel. Og vi er hardcore survival players, så jeg tror vi klarer den. Ja. Ja, der var den første gris over. Okay. Og der er en lille visakat. Nej, du har ingen fisk, vel? Nej. Nej, ikke lige helt endnu. Men det kunne da godt være, at vi lige skulle snakke lidt med en edderkop om det. Ja. Fordi dem kan kan også bruge som mad, og det er jo ikke så dumt der. Nej. Men intet desto mindre, så har jeg i hvert fald fundet 3 bøffer nu. Ja, okay. Nu skal jeg bare kunne finde tilbage til dig. Ja. Du har ikke mere end en gris slagtet? Ikke nu. Nogen de vil nok spørge, hvorfor vi gør det her, da der er ret mange af de her survival games videoer derude, og så er mit svar til det, fordi jeg kan. Jeg tror også, det her, det var slutningen på første afsnit, og ja, vi ses igen til næste afsnit.